Vi vil alle sammen gerne have et teknisk korrekt golfsving. Men golf skal altså spilles og ikke tænkes. Jeg har derfor tre simple øvelser til dig, som kan hjælpe dig til at spille spillet og ikke tænke spillet. Det vigtigste er at holde hjernen beskæftiget, så den ikke tænker teknik. Den første bold, der bruger to simple ord, det er tic-tac. Tic-tac. Du kan egentlig bruge, hvilke ord du har lyst til. Den næste her, der siger jeg bare 1-2. 1-2. Og den sidste, der siger jeg bare tilbage frem. Tilbage frem. Jeg er sikker på, at nogle af de her sætninger kunne hjælpe dig med at simplificere din golf en lille smule.